Hej og velkommen til den her tumbling-video. Hvad skal vi i dag, Freja? Vi skal til PowerCS 1 med Vesterlund. På Flemming Efterskole? Ja. Følg med. Okay, så det regner. Og det er fucking nederen. Især for jeg lige gjort dig klar. Men vi skal ind og spise nu. Og vi skulle faktisk have været der for 1 minut siden. Det er ikke så godt. Men sådan er det. Der kommer Maja derhen. Det er opvarmning, piger. Godmorgen. Velkommen. Ej, der er helt mørkt herinde også. Det er vores mor. Meget øst. Filmer du mig? Nej, nu spiser vi morgenmad. Madpakker. Så er vi klar. Og vi kommer alt for sent. Vi skulle faktisk have været ved bussen om for 2 minutter siden og sådan noget. Fuck! Nu er vi på vej til konkurrence. Vi har sikret os medaljer og medaljer, finale og det hele, fordi vi kun er 3, der stiller op i vores. Vi kun 3, der stiller op i 16 rækken. Vi rammer Clash Royale, guys. Ja, sådan Hej! Nu er vi lige om lidt til Flemming. Vi kører i Uldum lige nu. Og jeg var så glad der. Ja. Så kom vi sgu på Flemming. Backpacker life. Backpacker life. Okay, vi starter med at gå ind i halv 4, I guess. Så ja. Samling. Vi er ankommet til Flemming. Nu skal vi hen til mit gamle værelse. Yay! So, on our way to Høje. First, guys, det her det er fucking skørt. Jeg skal lige se opånden. Og poolbordet. Nej, de har rykket. What the fuck er der sket her? Hvad fanden er der så inde ved siden af? Er det Flemming, eller hvad der? This is... Fuck, de har fået. Nå, det er nu de drinkefødder. This is my crib. And this is my own room. Jeg er lige på. Fuck, der er tomt. Ja. Yeah. Må I se? Vi havde jo sat vores seng sådan. Dum. Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Så det er Annas værelse herinde. Fuck, jeg ville ønske, at jeg havde haft det her værelse, så vi kan se lige ud til gryden. Det er det. Hvordan går det, Freja? Det går rigtig godt. Godt, far. Er du klar til at være dommer? Jeg er max klar. Har noterne med af det hele? Ja, vi skal til indmarch her om lidt. Ja, vi er fucking klar til at smadre fucking... Flemming. Ja. Og Vejsbro. Nu skal vi til at gå, eller de andre skal til at gå indmarch. Ja, det er der nogen, der har sagt. Ja, men vi skal nok ikke med. Vi har jeans på. Ja, og vi venter lidt på en voksen, der fortæller os det, hvad vi skal, fordi vi har fået at vide, at vi skal samles. Vi har ikke rigtig fået at vide, hvor, og der er ikke nogen voksen her. Og nu går de, så vi er ikke samlet. Lidt. Silas, han er klar nu i dommerbordet. Det skal nok gå super. Hvilket nummer har du? Infinity. Hvilket nummer har du, Freja? 6. 7. Hvilket nummer har I, piger? 5. 1. Skønt. Godt, Martha. Nu går vi ind i prøvehallen og ser om drengene så er klar til at komme ind og springe. De står fandme lige der. Klar. Godt, Ane, sådan. Ja, Ane hun var ikke tilfreds, men vi synes det var godt. Godt sprunget, Ane. Er det en god cupcake? Så har drengene one touch. Gå fej.
Ja. Fuck, det skal jeg kalde. Nå? Vi er begge på samme tid her. Sådan Vesterlund. Vesterlund Heppetruppen. Vi skal være her starten. Jeg bliver Christian. Så de har været det. Kom så. 5. division. U19 piger og drenge. Det er efterskoleelever blandt andet. Ja. Rådspringsen. Nu skal vi altså se den sidste startgruppe af senior her. Det skal vi se i Godt, Victor. Jeg troede, jeg kørte bare. Tak. Nå, hvad sker der nu, Freja? Ikke? Og holder pause. Nu sidder vi her med Freja. Og alle andre Vesterlund-ganget. Vesterlund-gang? Er det Vesterlund-gang? Og vi har lige alle sammen været igennem runde 1. Og nu skal vi alle sammen til en finale. Det er fucking fedt. Og mig og Freja, vi skal i A-finalen mod hinanden. Ja. Sammen med William. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Vi vinder. Så skal vi lave Rammer Whipping Flick, double baglænder, Whipping Flick, double hofte. Her er Anna, hun har lige været med i konkurrencen. Det er bare mega fedt. Godt. Hej Anna, kan du ikke sige noget til kameraet? Hej. Vi har Emil, han skal også være med. Turn up. Han har også været med. Jeg må lige tage hele vejen fra Silkeborg. Siger, vi tager af. Nu er vi færdige til... Vi er færdige med at filme. Ja, vi er færdige med at filme. Wow, der kom et ræb. Ja, så det gik super fedt, tror jeg. Jeg skal lige have fundet ud af, hvad det egentlig blev til. Det var lidt forvirrende til sidst. Men vi er i hvert fald færdige. Nu skal jeg lige finde toilet, og så skal vi hjem med. Yay! Nu prøver vi lige at finde resten af truppen. Jeg tror, de står dernede et sted. Wow, det regner meget nu. Vi fandt bussen, og nu kommer vi for sent. Men ja. Nu vil jeg komme til Vesterlund igen efter en fed dag med tumbling. Med 6 podiepladser. Og vi er mega stolte over vores præstation. Men nu er vi altså også trætte. Tak for det. Tak for det. Tak for det. Vi er done.